Hvis man har et mål med et eller andet, der er noget, man gerne vil, så kan man altid spørge sig selv, okay, hvis jeg handler på den her intuition, vil det så føre mig tættere på mit mål, eller vil det føre mig længere væk fra mit mål? Fordi det kan også nogle gange være sindet, der spiller os et pus og prøver på at distrahere os fra at få det, vi gerne vil have. Fordi vores underbevidsthed vil helst ikke laves om. Fordi det er jo et program, der ligger dernede og kører og styrer det hele tiden. Og den er også styret af vores reptilhjerne, som vi snakkede om i går, som handler om overlevelse, som gør, at der er ikke noget, der skal laves om. Hvis vi laver om på noget, det er farligt. Det der med forventninger, det er rigtig, rigtig svært, fordi man kan aldrig forberede sig på, når noget vidunderligt og helt fantastisk sker. Det er det, der er sket for mig hernede. Jeg har fået lukket så meget op for noget kærlighed, som jeg aldrig nogensinde troede, jeg skulle opleve. Og det giver en ro, og det giver energi, og det er så stort. Jeg har overskredet nogle grænser, som jeg ikke troede var mulige. Jeg er så sikker på, at det gør mit liv så meget mere rigt. Og jeg skal nok opnå det, som jeg gerne vil opnå. Det var den forventning, jeg kom med, men jeg troede ikke helt på, at det kunne lade sig gøre. Men det gør jeg nu. Fordi man har fået brugt en masse tid på sig selv, som man ikke vil gøre derhjemme. Der er alle pligterne og alle de daglige ting. Så man skubber hele tiden sig selv til side. Jeg gør i hvert fald, og det er der mange, der er tilbøjelige til at gøre. Og derfor så synes jeg helt klart, at det her det er en gave, man skal give sig selv. En af årsagen til, at det her kursus er så fantastisk velegnet, er, at det er blandt andet velegnet til enlige mennesker, som normalt ellers tager på ferie og skal sidde og glo på, at andre sidder parvis eller med familien på restauranter, på stranden, alle hvide vejen. Her er man en del af et fællesskab. Man spiser sammen, man bader sammen, man hygger sammen. Samtidig med, så får man skabt nogle relationer til andre mennesker, som man kan have stor gavn af, når man kommer hjem herfra, kan dele sine oplevelser med, kan se billeder sammen eller videoer. Og det er jo for de fleste halvdelen af en ferie. Hvordan har du det så lige nu? Jeg har det fantastisk. Altså jeg vil sige, at den ro, som jeg har, det havde jeg ikke forventet. En fed fornemmelse af, at man står med 10 balloner, ikke? Fordi det er fra 0 til 10, jeg skal lægge mit niveau, altså hvor slemt det er. Og det er bare så fedt bare at slippe alle 10 balloner på en gang. Altså det er så fedt. Det sidder herinde. Så det er bare rigtig dejligt. Jeg er rigtig glad for at være med. Jeg kun sige til andre, som tænker på, hvad skal jeg bruge min sommer på, som sådan lidt anderledes. Tag endelig med. Det er altså rigtig dejligt. Det er et fantastisk måde at arbejde med sig selv på, og vi har et kærligt miljø, som gør, at jeg tør åbne op og tør at vise min kærlighed til mig selv og til andre. Jeg kan anbefale det til alle, der har lyst til at komme ud og opleve sig selv, og opleve at få mere kærlighed i deres liv, og få nogle tætte relationer, som jeg er sikker på vil vare i rigtig mange år, om ikke resten af mit liv. Og jeg er bare fyldt med lykkefølelse ud over alle grænser. Og jeg skal hjem og arbejde videre med det. Og jeg vil i hvert fald anbefale det varmt til alle, så de også kan leve deres liv fuldt ud. For det fortjener alle mennesker. Og det takker jeg bare. Dybt fra mit hjerte. Det burde sgu være noget, alle skulle prøve, fordi de kommer ind og mærker sig selv langt inde, ikke? Og blandt sådan set helt nye mennesker, der er det sgu en stor udfordring, at man kommer så tæt på sig selv og kan vise sig selv og sine følelser. Så man burde springe ud, og vandet ligger lige uden 2 skridt uden for stolen eller soveværelset. Der er så ikke noget soveværelse, fordi vi sover på dækket, fordi det er så varmt. Så det er jo fantastisk, og det er sådan set bare af med dyngen, og så er det ud over kanten, så er du i vandet. Og det kan der ikke være andet end et eventyr. Det, der har været mest spændende for mig, det har været at opleve breathwork, åndedrættet og de ting, der kommer ud. Den befrielse, det er at få løst de dårlige tanker og få gennemlevet de følelser, der er omkring det.
Der har været nogle traumer, som jeg har arbejdet med her på båden, og det har været meget voldsomt for mig selv. Det har måske også været en lille smule voldsomt for mine medstuderende her. Men det er sket i kærlighed, og det er en dejlig fornemmelse, jeg rejser hjem med. Jeg ser lys og kærlighed, og jeg vil være med til at sprede det over det hele. Så jeg kan kun anbefale meget stærkt at deltage i det her kursus. Det er helt fantastisk. Gør det for kærlighedens skyld, og gør det for din egen skyld. Og så går vi